Ja. Jeg tror, den næste er lidt smallere. Så lige jeg tror også, du er ret. Og det er den også. Det er lidt smallere. Det er sådan. Jeg ved, jeg skulle tage mere til. Jeg kan vel ikke. man skal også sørge for, at man ikke kommer til at jeg fuldstændig. Jeg vil hellere gå over. Jamen, det var det. Hold nu væk. Ja, du har jo været i, så jeg den er til din arm til jul. Jamen, det er jo... Jeg fik lidt brandmærker et sted derude. Og ja, Heroppe. Det er voldsomt. nej, vi skal der. Sådan. Vi griber også dig. Ja. Jeg fatter ikke, hvorfor jeg ikke bare gør det, fordi jeg er overhovedet ikke bange for vand eller noget. Du ved gerne, du ved. Fordi jeg kan godt lide at sidde på. Det er bare for lille, det der. Det er lidt bitte. Hold så fast op det. Hey. Det er det, kan du skal Det er jo se. nogle gange det der. Og husk at løbe fødderne. Du skal jo ned igen. Og det var ikke slemt at falde i, vel? Nej. Det var ikke. Så prøv en gang. Du skyndte sig at grine, det var godt. Jeg kan gerne grine mig da. Eller en gang. Ja, jamen det skulle jeg jo. Nå, du blev ikke spist. Nej. Er der kontant, eller er der lige? Ja. En gang, nu har du våde fødder, Katrine. Prøv at se, så hun er alt højt op. Du har våde fødder nu, så Nu kan du lige så godt fortsætte, Katrine. Få tryde midt i. Sådan kan du så ikke gøre, Katrine. jeg tror altså heller ikke, du kan. Jeg tror, du er nødt til at gøre det med armene. Jamen, og det er det. Jeg tror, det er det, fordi jeg slet ikke er stærk nok i armen. Jo. Og så tror jeg, du skal faktisk holde det her op. For jeg tror, det går faktisk ja, så man når ikke. Og ja, Hvis hun tager ved derop, så kunne hun ikke nå jorden herovre. Ja, der skal du så hoppe. Det skal du også Det er det for noget, når du kommer over. Hey! Og jeg skulle gå i dem her op til det der i aften. Ja, det er fint. så vil de gå ordentligt til. Hold da, så får hun med hjemme. Hvor langt ned? Heroppe. Ja, det skal du. Ja, det kan godt. Ja. Jeg synes bare, hvis man... Jeg kunne så godt tænke mig, at du var i med et ordentligt brag. Må jeg lige tage med hovedet ned, jeg kan det. Det ser bare tyndt ud. Jeg synes også, det er så tyndt, og jeg synes, min arme lige slet ikke. Ja, hov, Lene, du skal derover. Ja, jeg står lige og overvejer til. Du kommer ikke før, hva'? Nej, jeg synes altså ikke, det er så. Altså. Nej, det er ikke nemt. Nej, det er ikke nemt. Det burde det være. Jeg synes jo bare, når jeg har gjort alt det andet. Du skal slippe derovre, så det går jeg ikke. Hvor mange skal du hovedet af? Nå, kom nu. 1, 2, 3. Nej, jeg er ikke sikker på, at jeg gør det. Kom så. Det er kun vand. Ja, jamen, jeg er fuldstændig ligeglad med vand. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke tør. Jeg kan ikke lige... Nej, er det vand. Nej, jeg er fuldstændig ligeglad med vand. Jeg kunne som sætte mig ned midt i. Hvorfor ikke? Jamen, jeg skal da i bad, inden vi skal videre. Så prøv at gå hen og svinge den der hen. Er den ikke løs, den hænger herhen? Det er det samme, det er også, når vi skal for eksempel skal hæve os op i Hvad så, Lene? Det her, det er Og vi griner først, når du har grinet. Nej, der er ikke nogen, der griner. Nej, først når du har grinet. Jeg hørte ikke, der er nogen, der griner, der er ikke fremme. Overhovedet ikke. Det var først bagefter, da du selv grinede. Jeg fatter heller, hvorfor jeg ikke tør. Kom nu. Nej, det fatter vi. 1, 2, 3. Nu. Ja. Kom så. Der er bare nogle ting. Det er simpelthen en grænse. Og så nogle grænser, så tænker man, når jeg har gjort det en gang, så skal jeg. Ja, men det er ikke Du kan sikkert. godt. Nej. Altså den der, hvis jeg var kommet over før, så gjorde jeg det ikke igen. Og den der henne, synes jeg heller ikke var sjov anden gang. Den der, den står for den første. Brandmandsstangen. Så brandmandsstøjen? Nej. Altså jeg ved ikke lige, jeg synes ikke, jeg er bange i den der henne. Bare op med fødderne, ligesom Hansen så. Ud af kontrol, altså når jeg står der. Langsomt ikke. Jeg vil sige, jeg synes ikke, det var slemt, fordi at, der var så mange til at hjælpe. Men skulle man klare det? Ja, det var stille og roligt. Hvad for en? Det er nemlig, du klarte den der 4-bom. Nå, nej, det var den allerførste derhenne. Altså, det brød jeg mig ikke om, at jeg skulle gå der. Altså, det der med ikke at... Og den der over toget. Ja, kontrol. Du kan nok svinge noget, ikke? Men der har jeg det nok alligevel hjemme. Og jeg stoler nok på min arm. Altså, Det gør jeg også. altså, det er med min ben, tænker jeg. Den er ikke helt stolet. Der var det med at se din arm. Sådan, Lene! Sådan! Sådan, Lene! Lene, vi er allermest ud af vente.
venstre. Men jeg tror i hvert fald måske, det er henover her. Altså det første i hvert fald. Jeg tror altså også, det er i Sonja. Ej, jeg oplever dig. benene. Så jeg tror, at jeg så gjorde et eller andet. Okay. Jeg fik også lige lidt. Jeg tror, jeg havde et eller andet. Er den her bredere end den anden, eller hvad? Ja, men nemmere. Den er bredere, men nemmere, fordi at den der, den står i midten. Mere i midten, end den gør her. Den står meget hen i den ene ende herhen. Det er lige langt, du skal over. Det er rigtigt. Jeg har tømt. Siger du, jeg skal holde her? Ja, sådan der. Altså, jeg har jo prøvet, jeg slap jo før, så kan Så jeg løfter du, så er det bare fødderne op. Trækker du fødderne op. Det er godt. Jeg skal ikke slippe benene her, men jeg skal først slippe benene der. Ja, du venter bare med at tage benene op, når du kommer ud over rummet. Du behøver ikke vente på mig, hvis det er, så går I bare. Jeg vil over den her. Jeg vil simpelthen, men hvis jeg skal gøre det alene. Bare hold ved en af de der knude der, så din hænder ikke smutter. Og så løfter du bare fødderne. Men hun har noget i din bil, dog. Jeg gør det ikke. Jeg tør ikke. Ej, du hang i hvert fald ikke sådan noget. Nej, jeg tør ikke. Jeg gik ud i vandet. Jamen, jeg tør jo ikke engang der. Jamen, jeg er fuldstændig ligeglad med vand. Jeg har svømmet af forskellige svømmekonkurrencer. Jeg er fuldstændig ligeglad med